Hvis jeg nu gerne vil have mit personlige arkiv kopieret ned på min computer, så kan jeg prøve at gå ind på arkiv. Og så opstår problemet, fordi jeg har ikke nogen eksporter-knap herovre nu. Så jeg kan ikke gøre ligesom jeg kan med et rum, som er vist i en anden video, men jeg kan kopiere alt det her over i et rum. Og nu prøver jeg bare lige at vælge vigtigt og print som to ting, jeg vil gerne have kopieret ned. Og så i stedet for at downloade, for det kan den ikke med mapper, så vælger jeg at kopiere til en destination. Og det skal ikke være i mit arkiv, men jeg vil gerne have flere muligheder, fordi når jeg så får flere muligheder her, så dukker der lige pludselig en række muligheder frem. Det vil sige, det er alle de frontrum, jeg nu ejer, eller har adgang til, der kommer herned af. Og der er jo mange, men nede i det åbne område, der har jeg selv oprettet en, som hedder Peters Testrum. Og den vil jeg gerne have gemt de der to ting, jeg har valgt i. Jeg vil gerne have dem gemt i arkiv, så nu klikker jeg på arkiv. Og her i arkivet kan jeg så se længere nede, der har jeg så arkivet, hvor jeg har mulighed for at lægge dem. Og jeg vil egentlig bare gerne have dem lagt i arkivet. Nu har jeg klikket på arkiv, så spørger Fronter, er du sikker på det? Og jeg siger, ja, det er jeg sikker på. Jeg vil gerne have dem liggende som mapper i den, der hedder arkiv, i mit eget rum. Nu kan jeg så gå ind i den, der hedder Peters Testrum. Den kommer lige med en besked om, at jeg har fået kopieret alt det der. Og rummet har jeg ikke som et rum op i, så jeg skal ind i alle rum. Den ligger ikke som en favorit. Og herinde, når den dukker op på et tidspunkt, så bladrer jeg ned og finder Peters Testrum. Og her der går jeg så ned til det testrum, jeg har hernede. Der, ind i Peters Testrum. Der vælger jeg arkiv, hvor jeg har placeret de to mapper. Og der kan vi så se, der ligger den, der hedder print, og den, der hedder vigtigt. Og de to mapper kan jeg nu få eksporteret, som jeg kunne tidligere ved at vælge rum, og så vælge eksportere, og som jeg har vist i den anden video, eksportere de to mapper under arkiv her, hvor man kan se det yderligere udpenslet, og så eksportere, og så få dem gemt det rigtige sted på computeren.